Kierkegaards Corner. I dag handler det om solens cykluser, og vi har en rigtig spændende mand på i dag, som ved alt om det her. Han har forsket i over 20 år omkring solens påvirkninger af vores skydække, og hvordan skydækket også påvirker klimaet. Jeg må sige, det er grundforskning. Det er forskning, som er startet tilbage i 96, og manden er Henrik Svensmark. Han ved alt om det her, og det påvirker selvfølgelig, hvordan solen den påvirker kloden, både selvfølgelig fordi den er varm, men også fordi den har en masse flares, en masse solspotter og en masse ting, som siden Copernicus er blevet dokumenteret. Så det er noget, der er meget konkret, det her. Det er fuldstændig ligesom iskerneboringer eller ringe på træer eller noget andet. Men jeg håber, du vil se med her for at blive klogere på, hvordan vores skydække det opstår, men også hvordan solen den påvirker, har påvirket liv og livets opståen på kloden. Hej Henrik. Hej. Tak fordi jeg må komme forbi og tale med dig omkring jeres spændende forskning, der foregår herude på DTU Space. Der er noget historie bag, som vi lige skal igennem, og så er der selvfølgelig også de her ting, som jeg også lige talte med dig om med hensyn til, at der er nogen, der gerne, du siger, at der er nogen, der gerne vil tale om klimaet. Og i den serie, som jeg laver lige nu, der handler det også om klimaet, men det, der kan gælde her, det handler jo meget om, hvad kan egentlig påvirke kloden, og hvad kan egentlig påvirke klimaet, men jeres forskning, den har du været i gang med meget, meget længere. Det er måske den historie, jeg godt lige vil høre om. Næsten 20 år, eller lidt mere end 20 år, faktisk. Ja, det bliver lidt mere end 20 år efter. Ja, og hvordan startede det hele så? Og hvad var skud, startskud til det her? Og det var, at jeg havde hørt om, at der var tilsyneladende nogle gode overensstemmelser mellem ændringer i solens aktivitet og så temperaturen. Det havde Eigil Friis-Christensen, som på det tidspunkt var på Meteorologisk Institut, fundet ud af sammen med Knud Lassen. Alright. Og de var pionerer inden for det her, og det gav en utrolig masse interesse. Og på et eller andet tidspunkt, så det ved jeg ikke, altså jeg var også blevet ansat på Meteorologisk Institut, og jeg synes, jeg skulle finde på et eller andet fornuftigt at lave. Om ikke andet så bare i min fritid, fordi jeg havde lyst til at lave noget forskning. Og så var der nogen, der omtalte, at kosmisk stråling måske kunne være vigtig, og at det måske havde en indflydelse på atmosfærens gennemtrængelighed, altså hvor godt lys trænger igennem. Okay. Og min umiddelbare tanke, det var bare, at hvis det skal virke, så må det være, skyerne. Mm. Så det var okay. en spontan tanke, jeg fik, og det var med udgangspunkt i virkeligheden, at jeg i min gymnasietid havde arbejdet eller fået demonstreret sådan et skykammer, det togekammer hedder det på dansk. Mm-hmm. Så man kan se partikler, altså energirige partikler, der løber igennem sådan et kammer. Og så kan man se dråber, der bliver dannet. Så det var ideen, der ligesom startede det hele. Alright. Og så tog jeg fat i nogle data efter et stykke tid og begyndte at undersøge det og kunne hjælpe mig, om det ikke så ud som om, at der var en sammenhæng mellem mm-hmm. ændringer i den her stråling på rummet mm-hmm. og så skyer. Det er altså det er jo måske svært at starte på det tidspunkt. Det er måske en svær tanke i det hele taget at tale om noget, som handler om kosmisk stråling. Hvor meget forskning var der på det tidspunkt omkring det? Altså kosmisk stråling er jo en gammel bekendtskab, ja. På den måde, at det blev faktisk opdaget i 1912 af en Hess, som man havde fundet radioaktivitet, men man forstod bare ikke helt, hvor den kom fra. Det virkede som om, at der var et eller andet i atmosfæren, som ioniserede luften, og man troede måske, det kom fra jorden. Og så prøvede han så at undersøge det ved at tage op i en ballon, og fandt ud af, at det steg faktisk, den her stråling, at ionisationen steg simpelthen, når han kom højere op. Og så foreslog han så, at det kom fra rummet, og jeg tror omkring 1934, så foreslog man, at det skulle kaldes for kosmisk stråling. Der har man så fundet ud af, at det er meget energirige partikler, som kommer ind hovedsageligt.
Og det har man så vidst i masser af år, så det er ikke kontroversielt, at der er kosmisk stråling. Kosmisk stråling er noget, som er velkendt, ja, og det er blevet målt regelmæssigt og systematisk siden en gang i 50'erne. Okay. Altså, det er jo ikke mange år i virkeligheden. Altså, det kan godt ske, at det lyder som 70 år mange år, men i virkeligheden så er det måske ikke så lang tid, den ikke. Forskning har stået på. Vel? Altså, der er nogle kendte ting, som er noget ældre, må man sige. Men det bruges i hvert fald i de resultater, du kommer frem til nu her. Og jeg har lige siddet og læst et papir igennem, som er kommet ud her i 19, ikke så længe siden. Kan det passe, at det var november eller noget, I kommer ud med noget? Ja, det var i december 2017 faktisk. Nå, okay, ja. Jamen, det er rigtigt. Altså, det er jo en længere historie, der ligger tilbage, det er ikke også, fordi det er jo mange år fra vi startede, og så dertil. Så det har været en lang, lang proces at prøve at forstå, hvorfor i alverden det ser ud som om. Altså, for det første, så kunne de her korrelationer, som vi ser, altså overensstemmelse mellem kosmisk strålings og ændringerne, og så skydækket, det kunne være en tilfældighed. Ja. Det kunne også være noget andet end kosmisk stråling, fordi samtidig med, at den galaktiske kosmiske stråling, den bliver delvis påvirket af, solens aktivitet. Så solen er i stand til at skrue op og ned en lille smule for den her kosmiske stråling, der kommer ind. Men det kunne jo være noget andet fra solens aktivitet, som påvirkede skyerne. Så det har været et så kan vi sige, detektivarbejde at finde ud af præcis, hvad der foregår. Og det, som vi så kom frem til ret tidligt egentlig, det var, at det måtte have at gøre med dannelsen af skydråber. Mm-hmm. Og for at danne skydråber, så skal man faktisk have, man skal have noget, som vanddamp kan kondensere på. Mm-hmm. Og det er det, vi kalder for aerosoler. Ja. Og det viser sig, at en hel del af de aerosoler bliver dannet direkte i atmosfæren fra nogle gasser, der ligesom klumper sig sammen, molekylerne klumper sig sammen. Og så langsomt så vokser de mere og mere fra gasser, fordi de støder sammen. Og til sidst så har de sådan en størrelse, hvor vanddamp kan begynde at kondensere på dem. Og der er det, vi kalder for skykondensationskerner. Og der ved vi, at hvis vi ændrer dem, altså antallet af skykondensationskerner, så ændrer vi simpelthen skyernes egenskaber. Hvis vi har flere skykondensationskerner, så bliver skyen mere hvid, det vil sige, at den reflekterer mere lys ud i rummet. Og det vil sige, at der kommer mindre energi ned til jorden, og dermed bliver det også koldere. Så hvis vi har flere skyer, typisk lave skyer, så bliver det koldere for jorden. Hvis vi har færre skyer, så bliver det varmere. Så det er den sammenhæng, vi ser. Så det, der var det helt store problem, det var jo så at forklare, hvad gør den kosmiske stråling i den her proces? Mm-hmm. Og der var den ideen, at den kosmiske stråling, den hjælper med at stabilisere de her små molekyler, der begynder at sætte sig sammen, og hjælpe med at klistre tingene sammen. Og allerede i 2006 og 2007, så lavede vi eksperimenter, der viste, at den her mekanisme rent faktisk eksisterer. Ja. Når vi skruede op for ionisationen i vores eksperimentelle kammer, så dannede vi simpelthen flere af de her små aerosoler. Og så troede vi jo på det tidspunkt, nu er vi i mål på mange måder, fordi nu skal vi bare skrue op og ned for den kosmiske stråling, så laver vi flere skykondensationskerner. Men så kom der nogle resultater ud, hvor folk sagde, eller ud fra modellering, altså numeriske modeller, hvor de prøvede at forøge antallet af de her små aerosoler, og så se, hvad skæbnen de havde i de her store modeller. Og der viste sig så til min overraskelse, at de faktisk ikke overlevede. Altså selvom man lavede nogle flere, så det antal flere, man lavede, blev ikke nødvendigvis til flere skykondensationskerner. Så det gik sådan ligesom tabt inden, altså de overlevede ikke. Der overlevede ikke nødvendigvis flere til at blive til skykondensationskerner. Det undrede os meget. Ja. Så prøvede vi at lave nogle eksperimenter, hvor vi testede de her idéer, hvor vi rent faktisk prøvede at putte nogle bitte små partikler ind i vores kammer, og så lade dem vokse op til skykondensationskerner. Og så prøvede vi at putte lidt ekstra ind og se, om de voksede op. Og så kunne vi se, at de kom faktisk ikke frem til at blive til skykondensationskerner, så det var i overensstemmelse med modellerne. Men hvis vi gjorde det samme, hvor vi havde kosmisk stråling stråling i vores kammer, jamen så voksede de alle sammen op og blev skykondensationskerner. Så lige pludselig så havde vi et resultat, som slet ikke var i overensstemmelse med de her modeller, men som tydede på, at også
den her stråling, altså ionisationen, ja, den er med til at hjælpe dem til at overleve. Ja. Så det forklarede jo sådan set bare, at der var en eller anden mekanisme. Ja. Men hvad det var, det vidste vi ikke. Og der brugte vi faktisk 4 år på at prøve at forstå det. Ja. Og det er det, som, hvor vi så ender her i 2017 november. Og på et tidspunkt, der løber I, altså I har en teori om, at det her det er noget fysik. Kemi, sagde du. Ja, kemi, ja. Det er simpelthen noget kemi. Men det viser sig, det er det så ikke. Nej, altså vi havde en fantastisk teori, og det er faktisk en af de mere skræmmende ting, jeg har været ude for, fordi vi brugte dels sådan nogle kvantekemi, altså kvantekemiske beregninger, ja, og de er typisk meget nøjagtige. Og vi fandt ud af, at vi kunne have sådan nogle ion-inducerede kemiske reaktioner, som så lavede svovlsyre. Svovlsyre er meget, meget vigtigt, ligesom superlimen, for at få molekyler til at klisse sammen. Så hvis vi kunne lave mere af det, det laves helt naturligt i atmosfæren, jamen så ville det ville forklare vores resultater. Så man kan sige, at teorierne der, de sagde, at det rent faktisk ville forløbe. Så prøvede vi i 2 år, at prøve at verificere den her teori. Og vi kunne ikke, uanset hvor meget vi gjorde os umage, så kunne vi ikke finde det. Til sidst så gav vi op. Og det tog 2 år. Og så måtte vi ligesom... Ja, det er noget kold afvæsning, som man siger. Ja, på mange måder var det. Ja. Altså, men på den anden side, så havde vi jo en mekanisme, fordi det så ud som om det virkede, og vi havde alle de her korrelationer, der så tyder på, at der er en effekt. Så tæt på målet, men alligevel så får jeg at vide, at det er ikke den vej, vi skal gå. Det er ikke den vej, vi skal gå. Vi spoler lidt tilbage. Så vi ender med at ligesom starte helt forfra og begynde at bygge ting op og begynde at lave nogle numeriske modeller. Og finder så ud af til sidst, at vi kan måske godt forklare det ved, at, at ionerne de har en masse. Altså det, som har været et af problemerne, det er sådan mere sådan en fysikting, at selvom vi har masse, altså hvis vi nu har nogle aerosoller, i atmosfæren. Lad os lige forstå, hvad aerosoler er. Det er de her små molekyler, som er klumpet sig sammen, som svæver i luften, og det er dem, som så skal blive til skykondensationskerner, som så kan blive til... Men de kan opstå af mange forskellige ting. Jamen, det kan selvfølgelig også være fra salt fra havet, altså stråler, som fordamper, som så bliver til... Eller forurening, er der også nogen, der peger på, jo. Og forurening, ja. Så der er aerosoler på mange måder. Aerosoler er mange ting. Dem, jeg taler om, det er dem, som er lavet direkte fra en gasfase. Er det på baggrund af den kosmiske stråling, at de kommer, dem du taler om så? Ja, det er jo det, vi påstår, at en stor del af dem er det. Og der er også observationer fra fly og andet, som viser, at ionideduceret nukleation, som det hedder, altså nukleation, det er det med, at de klumper sig sammen og bliver stabile, at det sker rent faktisk i atmosfæren. Så det er noget, man observerer, og noget tyder på, at det er en meget, meget vigtig proces. Mm-hmm. Men det var jo ved at sige, hvis man havde sådan en klump af aerosoler, som svæver i luften, og man så skal sige, putter ionisation, altså gammastråling, der rammer ind, og der danner en masse ladninger, så viser det sig, at det her system, det går meget hurtigt i ligevægt med de her stråling, der er, således at det antallet af ladninger, der sidder på hver af de her partikler, det er stort set det samme. Det ændrer sig ikke, selvom jeg ændrer den kosmiske stråling. Og det er jo et stort problem, ikke? Fordi vi forestiller os jo, at hvis vi skruede op for ionisationen, så skulle der ske noget mere. Ja. Men det gør der rent faktisk ikke. Så vi kunne ikke forstå, hvorfor det var, at det ikke... Og det viser sig, det er, at der er rent faktisk, hvis vi har en aerosol her, så... har vi de her sådan, ladninger, der går ind og henholdsvis lader op og neutraliserer. Ja. Hvis vi har mere stråling, så sker det hyppigere. Men middelladningen er den samme på den. Okay. Men det, der sker, det er, at den her lille partikel, ion, den adderer lidt masse hver gang, den laver den her vekselvirkning. Ja, ja, ja. Det vil sige, hvis det sker hyppigere, så giver den hurtigere og mere masse til de her sådan, partikler. Og det er et lille bidrag. Men det viser sig, at i atmosfæren, der er den almindelige gas, som det vokser af, som er neutral gas, som vi kalder det. Mm-hmm. Der er måske, hvad vi kalder, typisk må det være omkring 1 million i per kubikcentimeter af dem, som så kan støde ind og få tingene til at vokse. Ionerne er der måske 1000 af,
Men fordi at de lavede det, så er vekselvirkningerne så meget kraftigere, at, vi får en forstærkning på flere hundrede gange, og så lige pludselig, så bliver den her tilvækst, den kan blive mange procent af væksten. Og hvis vi forestiller os for eksempel, at en supernova gik af, det vil altså en stjerne, der eksploderer, det er kilden til den kosmiske stråling. Ja. Hvis det gik af tæt på, og pludselig forhøjede den kosmiske stråling, jamen, så ville antallet af, altså så ville væksten af de her aerosoler, det vil kunne forøge dem rigtig meget, således at tingens tilstand med omkring, hvor de her skykondensationskerner vil være fuldstændig forandret, vi får et helt andet klima. Mm-hmm. Så det tyder på, at det er en meget vigtig proces. Det er vel heller ikke så længe siden, at der var en supernova. Altså supernova er noget, der sker hele tiden et eller andet sted i universet. Det, vi taler om, det er nogen, der skal være så tæt på, så de ændrer vores kosmiske stråling. Yes. Dem, som vi har set, de er så langt væk, så de har ingen betydning for os overhovedet. Vi ser lyset. Der går nogle lysår. Ja, de er typisk altså nogle gange millioner af lysår. Ja, ja, præcis. Okay. Ja. Så det ikke er betydning. Det vil nok, man kan observere noget så langt væk, men det kan man jo med radioteleskoper og sådan noget. Men vi er ude i, at der er noget, er det en konstant, den her kosmiske stråling, eller den er også... Nej, den er ikke konstant, men den er jo meget konstant i forhold til vores, skal vi sige... Altså, dels har vi solen, der regulerer op og ned på det. Det ved vi, og det altså, hvis vi forstår sådan stort set, hvordan det foregår. Så uden for vores solsystem, der har vi sådan, det lokale interstellære medie. Der er den kosmiske stråling nogenlunde konstant over en tidsperiode på nogle 100.000 år eller deromkring. Okay, ja. Men hvis vi går ud på millioner år, så kommer der pludselig til at ske ting, som er helt utrolige, og de variationer, som solen laver, som måske er 10-20%, så kommer vi pludselig ud og kunne se, at det er hundreder af procent, vi kan få ændringer. Og hvis vi har hundreder af procent af ændringer i den kosmiske stråling, og vi har den her mekanisme, så kunne man godt forvente, at hvis vi kiggede på klimaet over længere tid, så skulle der så også være en korrelation der. Ja. Og den er helt uafhængig af solens aktivitet. Ja, ja. Og det viser sig, at der er de mest utrolige overensstemmelser på de her lange tidsskalaer. Og det er den anden del af det, som jeg har brugt min tid på. Det er de her meget lange tidsskalaer, hvor der er nogle overensstemmelser, som er helt fantastiske. Og før vi går ind i det, så vil jeg godt lige høre omkring med den solaktivitet og det, der foregår der, hvordan den interfererer i mønstret for de her, den her nogenlunde konstante, i forhold til min tidsalder i hvert fald, så længe jeg er her, så er det jo nogle 100.000 år, det er jeg sgu ikke. Men det er i hvert fald en konstant i min bog, fordi vi ikke er her længere, end vi er. Men på den anden side set, så påvirker af solen altså, når der kommer de her solpletter, og der kommer de her solmønstre, som så foregår. Der er også noget, der er simpelthen noget flux, eller en sinus-cosinus bevægelse der, som gør, at der er nogle 11-årige cykluser, som du godt må sætte os lidt ind i, før vi går videre til den anden halvdel der. Ja, altså det er jo velkendt, at solen har det, vi kalder for en solpletperiode. Ja. Og det har at gøre med solens magnetfelt, og hvordan altså solpletterne har at gøre med, at magnetfeltlinjer ligesom stikker ud af overfladen af solen og danner de her mørke pletter. Det er sådan et kontrastfænomen, for det lyser lige så meget som månen eller deromkring. Men det sker sådan typisk med en 11 års variation. Og det, der sker, det er rent faktisk, at hver 11. år, så vender solens magnetfelt. Så nord bliver til syd, og syd bliver til nord. Wow. Og så går der 22 år, og så vender den en gang til. Okay. Det er sådan den typiske ting. Men nu er det ikke sådan, at det helt er 11 år hver gang. Og amplituden, altså størrelsen af svingningen, eller hvor mange solpletter der er heller ikke den samme. Okay. Og det har varieret, hvis vi går tilbage til dengang, at Galilei første gang rettede et teleskop op og prøvede at kigge på solpletter og beskrev dem osv. Der var der nogle solpletter, men der gik ikke mange år før, så var der stort set intet at se med hensyn til solpletter. Og det har vi så en periode, som vi kalder for Maunder Minimum. Ja. Den går fra, 1645 til 1715. Og der er der nærmest ikke nogen solpletter. Det er en del af den periode, som vi egentlig kalder for den lille istid. Det er ikke kun den lille istid. Den lille istid starter omkring år 1300, og så går den op til omkring 1850.
Og hele den periode er faktisk en periode, hvor solaktiviteten er lav. Ja, okay. Så det tyder på, altså efter 1850, så stiger solaktiviteten op til det, vi kalder for det moderne maksimum, som vi har haft, og som vi så nu måske er på vej ud af, efter al sandsynlighed. Nej, ja. Nu siger du måske, så begynder vi at bevæge os ind på noget af det her omkring alle de her cykluser, som så foregår. Ja. Og der nævner jeg også en, hvad er det hun hedder, over fra universitetet over i England over. Hvad hedder hun, Sakonova eller sådan noget? Ja, sådan noget der var det. Ja, all right. Nå, hun er i hvert fald, hun forklarer meget omkring de her forskellige bølger, og hvordan de her forskellige cykluser de er. Er det noget, du også har sat dig ind i? Altså, det kan man da godt sige. Altså, jeg arbejder ikke på den måde, som hun gør. Men altså, vi har da prøvet at køre nogle modeller lidt frem i tiden og se, hvad det betyder. Altså, det man har diskuteret, eller skal vi sige, det er en diskussion om, hvorvidt vi er på vej ind i sådan et mountain-minimum igen. Det kaldes for et grand minimum. Ja. Og altså, det er ikke noget, der er usædvanligt for solen. Det er noget, der er sket en 7-8-9 gange i de sidste 10.000 år. Så det sker en gang imellem, at solen ligesom går i en dvaletilstand, og så svarer det et stykke tid, og så kommer den så ud af det igen. Mm. Hvornår den gør det, og hvorfor den gør det, det ved vi faktisk ikke. Der er ikke rigtig nogen forståelse af det. Meget tyder på, at når vi går tilbage i tiden, så hver gang den har været en minimumstilstand, så er der tilsyneladende nogle klimaforandringer af en eller anden art. Og det er selvfølgelig derfor, det er, at nogle folk synes, det er interessant, det er ikke mere, om vi går ind i et magna minimum, det er, om vi så går ind i en ny lille istid. Eller... Man kan nok konstatere, at solen den er vores energikilde her på kloden nummer 1. Ja, der er ikke andet. Og så kan man vel også konkludere, at skydække det har en noget større effekt på hele klimaet, end så mange andre drivhusgasser. Og man må også anerkende, at hvilket som helst partikel, der er i atmosfæren, har en form for drivhuseffekt. Men når man begynder at tale om de her ting, og man taler om at skyer, det måske i virkeligheden står for 95% af den her effekt, at den holder på varmen. Og der er jo også noget med, at de her skyer, de er gennemtrængelige for solens stråler, alt efter hvor kraftige de her skypartikler de er. Ja, hvor tykke skyerne er. Hvor tykke skyerne er, om de er grå eller hvide. Og det hvordan forholder man sig til det? Hvordan beskriver man sådan noget? Er det noget, I har nogle målinger på nu? Ja, altså det er jo en del af altså den måde, vi kan måle strålingsbalancen simpelthen fra satellitter. Hvor meget energi, der går ind og ud af systemet. Og sådan, det giver sådan en overslag på, hvordan skyerne rent faktisk fungerer. Og det rigtige skyer, de både holder på varmen, og de tilbagestråler også solens kortbølgede, altså lyset, det bliver jo reflekteret ud. Yes. Men det er sådan, at de vigtigste skyer, det er faktisk de lave skyer, de har den største effekt på klimaet. Mm-hmm. Og selvom de har en opvarmende effekt, så er den kølende effekt størst. Og det vil sige, at netto, så har vi en kølende effekt af skyer. Hvis vi har sådan nogle høje, tynde skyer, så sker der det, at sollyset det kan gå ned igennem. Ja. Og det vil sige, at vi får noget af den varme der. Den langbølgestråling, der ellers ville gå ud, der holder de faktisk på varme og sender den ned. Og de stråler selv langbølget ud med den temperatur, de er i. Det vil sige, det er forholdsvis koldt. Så netto giver de en varmende effekt. Mm. En lav sky, den har stort set samme temperatur som overfladen. Det vil sige, at om der er en sky eller ikke en sky, det har ikke stor forskel på det langbølgede. Lidt har det, men ikke så meget. Så det er den kortbølgede del, der vinder. Altså det der med, at lyset bliver reflekteret ud. Og vi kender det jo, når vi sidder på stranden, ikke? Og der går en sky for. Ja, så bliver det koldt. Koldere i hvert fald. Ja, det gør det. Det er klart, at man kender til de her ting. Og der er også, altså man må også anerkende, at der er jo et eller andet om, at de her skyer, altså det der er svært at forstå her, det er, hvordan en sky den holder på den her varme.
hvor du siger, at den er ligesom, den har den samme varme som det, der ellers er i atmosfæren. Kan du komme ind på, hvordan en sky kan holde på varme? Fordi hvis man nu har et objekt, så kommer det jo som sagt til at udstråle en varme, som det i forvejen skal opvarme andre partikler med, som det måske... Vi kender det jo også, hvis vi har en stjerneklar nat, ja, så er det koldt. Yes. Hvis det er overskyet, så er det varmere. Ja. Og sagen er jo, at temperaturen af universet er jo ikke mere end 3-4-2-3 Kelvin, eller hvor meget det er. Ikke? Ja. Så det er jo en meget, meget kold temperatur, ja, som så i langbølge stråler ned og giver os den her noget koldere. Hvorimod, hvis vi har en sky, jamen så den varme, vi har fra jorden, den går jo op og rammer skyen, ja, og så bliver det reflekteret ned igen. Så ja, det virker sådan set som lidt som et spejl. Og den, hvis den er lav, ikke, så har den jo en temperatur, som ikke er så væsentligt forskellig fra overfladen. Så der er jo stor forskel på 2 Kelvin, og så noget, som vi kan overleve i. Ikke? Ja, netop. Så vi skal være glade for den her baggrundsstråling, eller kosmisk stråling, i virkeligheden. Ja, det ved jeg ikke. Den har jo også nogle negative sider, kan man sige, ikke? Der er jo også det der med, at vi har været ud for nogle angreb, næsten, kan man kalde det. Vi undgik i hvert fald nogle af de her kosmiske flares, som har været, som ikke ramte jorden, men det kunne have smadret alle vores satellitter og sådan nogle ting. Så der foregår altså, nogle rimelig kraftige ting. Ja, det er solens aktivitet, du taler om. Det. Ja, det er det. Og det, der sker, det er, at der kan være så voldsomt, så den accelererer solpartikler og således. Og de har typisk meget lav energi, så de, ikke, altså de har relativt lavere energi end den kosmiske stråling. Tusind gange. Men når de kommer, så skubber de den kosmiske stråling væk, og så får vi hvad? Ja, så kan der så ske det, at vi sender sådan en plasma ud. Yes. Og det er så en af de ting, altså det er vigtigt det her, fordi det er en af de ting, som vi også, man kan sige, at folk har sagt, jamen nu har I lavet de her eksperimenter, og yes, det ser ud som om, der er en mekanisme, ja, men det er jo ikke sikkert, det virker i den virkelige atmosfære, for der er tingene meget mere kompliceret. Og der er det sådan, at solen laver de her eksplosioner, som du var inde på, og hvis de rammer rigtigt, så virker det som sådan en paraply imod, ja, den kosmiske stråling. Så får den kosmiske stråling til at dykke, og den kan dykke helt op til 30%, hvilket er ret meget. Mm-hmm. Og det har vi kaldt for et naturligt eksperiment med hele jorden. Og når det sker, så kan vi så teste de her idéer. Ikke? Fordi nu har vi lige pludselig, at fra vores herres side bliver der skruet op og ned fra den, ja, kosmiske stråling. Så kan I måle på det. Og så kan vi så spørge satellitter og alle mulige andre målinger, sker der noget med skyerne i de her perioder? Jo. Og det gør der helt tydeligt. Ja. Og der er et helt klart signal. Det vil sige, det har vi jo så arbejdet med, og vi har gjort meget store numre ud af at prøve at isolere, at det rent faktisk er den kosmiske stråling. Mm-hmm. Og vi ser også, at aerosolerne, altså dem, som er kimen til skyerne, yes, at de ændrer sig under de her hændelser. Right. Så vi har sådan set hele kæden fra solaktivitet til kosmisk stråling til aerosoler til skyer. Alright. Så vi ser det rent faktisk. Og det sker over nogle få dage. Ja. Eller en uge. Eller en uge, okay. Hvad får I ud af de ting? Hvad kan man sige ud fra det? Er der nok evidensbaseret forskning her, som viser noget ud fra det? Eller er vi først nu begyndt at kigge på de her oplevelser med solar flares, solens aktivitet. Er det så nyt, som man ikke rigtig kan danse sådan en korrelation i forhold til det? Nej, jeg er ikke helt sikker på, så det er fænomener, der stemmer overens med den aktivitet, der er på solen. Har man noget, som der helt evidensbaseret viser det? Altså, det er klart, der er statistik inde i det, ja, fordi vi tager lige for eksempel, fordi på jorden, så ved vi jo godt, at der er jo alle mulige vejrsystemer, og der sker alt muligt, og det er meget dynamisk. Ja. Så man har en eller anden hændelse, og man ser noget, men det kunne jo også være en naturlig fluktuation, altså en naturlig udsving. Ja, ja, så kan man, ja, så gøre det, at man tager for eksempel de 5 kraftigste hændelser, det er det, vi har gjort, og lægger dem sammen, og så ser man så pludselig et meget tydeligt signal. Og en af de ting, som vi gjorde, som var fundamentalt, det var, at de her hændelser, der sker på solen, de er jo ikke lige kraftige. Så nogle er meget svage, og nogle er meget kraftige. Og der brugte vi meget krudt på at
og prøve at skal sige, rangere de her forskellige hændelser. Alright. Og når vi gjorde det, så kan vi faktisk se, at jo kraftigere hændelsen er, jo større er responset. Så vi ser en lineær sammenhæng imellem, hvor stor en effekt der er på den kosmiske stråling, og hvor stor en effekt der er på skyerne. De to ting, de følges smukt ad statistisk set. Det var sådan meget mikroniveau, men hvis vi bevæger sig lidt mere makro ud, sådan de der 11 års cykluser, der så er, ikke fordi det er vildt, det er jo faktisk ret ofte, men der har I jo også nogle svingninger, som passer med noget temperaturudsvingning og sådan nogle ting, som ja, korrelerer. Det er jo så den anden side af sagen, hvor vi kan se på... Altså det, der har været et stort problem, det er, at skydata er meget svære at lave stabile over lang tid. Det er sådan, at man skal have en hel række... Altså 11 år er lang tid for en satellit at leve, der så lang tid lever de typisk ikke. De lever nogle få år, og det man så skal gøre, det er jo, at man skal sende en ny satellit op, som så er kalibreret i forhold til den anden. Yes. Og for at måle skydækket over lang tid, så kan man ikke nøjes med enkelt satellitter. Så skal man have sådan en hel flåde af satellitter, som dækker et meget stort område. Mm. Og det har vist sig, at det har været nærmest umuligt at holde sådan et system kalibreret. Mm-hmm. Og det vil sige, at kalibreringen er røget, og vi kan ikke rigtig bruge dataene til at verificere, at vi har en 11-årscyklus i skyerne, ud over den figur, som jeg har jo vist så mange gange, som var det, der startede det hele. Mm-hmm. Men det, man kan gøre, det er, at man kan prøve at se, hvor meget energi, der går ind i havet. Ja. Og det er blandt andet en israelsk forsker, Niels Bohr, som jeg arbejder sammen med, som kiggede på det. Og der kan man se, at der er fire uafhængige datasæt for havet, hvor man bruger havet som kalorimeter, altså hvor meget energi, der går ind og ud af havet. Okay. Og et datasæt, det er for eksempel havniveauet. Mm-hmm. Og det er sådan, at over den her 11-års periode, så når der er høj solaktivitet, så udvider havet sig lidt, fordi der kommer mere energi ind, temperaturen stiger lidt, og det udvider simpelthen havet, og omvendt, når det bliver lidt koldere, så trækker det sig sammen. Mm-hmm. Så kan man se... Vi taler 0,5 grader i svingninger her. Vi taler om 0, altså nærmest en 100-del grad, eller 200-del grad. Okay, så... Nej, 0,1 grad, ja. 0,1 grad, det er omkring... Det andet, det er... Ja, den energi, der kommer ind fra solen, som fluktuerer. Ja, det er den energi, som kommer ind fra solen, fra solkonstanten, ikke? Ja. Som er lyset. Så der er en amplitude, eller en svingning i havets temperatur, og vi ser det også fra satellitter fra en anden tidsperiode. Okay. Så og også i havets varmeindhold, det er sådan, altså det er fire forskellige datasæt, vi rent faktisk ser det samme i. Og det, man ser, som altså passer sammen? Ja, som passer sammen, okay. Og så giver nogenlunde det samme resultat. Nå. Og det er, at den energi, der går ind og ud af havet over en 11-årsperiode, er næsten 10 gange så stor som den energi, der kommer fra solen over en 11-årsperiode. Fordi solens udstråling ændrer sig også lidt. Mm-hmm. Den ændrer sig cirka med en promille over en solcyklus. Skal man tage albedoen ind, så skal man gange med 0,7. Og på den måde, så bliver det så let, at de ændringer, der er i temperaturen, er næsten 10 gange så små som det. Og der skal man huske på, at vi har satellit, og vi har gode satellitmålinger af solens udstråling over de her perioder. Så den ligger nogenlunde fast. Det vil sige, at vi kan ikke forklare, hvad der foregår i havet. Der er et eller andet, der forstærker det næsten 10 gange. Ja. Når jeg så kigger på den figur... Vi skal lige have dig til at forklare, hvad albedoen den er. Ja, albedoen, det her med, at lyset bliver reflekteret tilbage ud i rummet. Så er vi den med. Så hvis albedoen er 1, yes, så bliver det hele reflekteret tilbage, så det er sådan et spejl. Ja, det gør den nok. Hvis den er 0, så bliver det hele absorberet. Yes, okay. Den regner man også med. Ja. Det stiger med 10 gange, siger du? Ja, det stiger med 10 gange, og vi kan ikke forklare det med solens udstråling.
Vi kan, hvad hedder det, den figur, som jeg viste med skyerne, så er skyerne jo lige pludselig en god kandidat, og der er ændringerne omkring 2% i skydækket af de lave skyer, og det svarer stort set til det, vi ser, altså 10 gange større, end hvad vi har fra solens udstråling. Mm. Så skyerne er en rigtig god kandidat. Så har vi samtidig, hvad hedder det, de her sådan, focus decreases, altså det her med de her eksplosioner på solen, hvor vi også ser de her ændringer. Der kan vi så sammenligne de ændringer, der er, med de ændringer, der er i strålingsniveauet. Mm-hmm. De passer også meget godt ind i det billede der, ikke? Så det hele er konsistent. Så det er en rigtig god kandidat til at forstå det. Og det man skulle ikke tro det, men det er meget kontroversielt. Og grunden til, det er så kontroversielt, det er fordi, at det internationale klimapanel har jo sagt, at det eneste, man skal tage hensyn til omkring solen, det er solens udstråling. Og siden 1880 og frem til nu, der har soludstrålingen, der estimerer man, at den har kun ændret sig med 0,05 watt. Mm. Det er så lidt, så det er fuldstændig uden betydning. Men hvis vi tager skyerne ind og tror på, at der er den her sammenhæng, så er det faktisk størrelsesorden 1 watt over den samme periode. Så altså meget 20 gange større, signal, vi taler om. Så det vil sige, så skal man jo sådan set tage solen med ind i sine overvejelser. Og det er det, som jo opfattes kontroversielt desværre. Men vi gør, altså det du taler om her, det er jo ikke kun energien fra solen eller strålerne fra solen, det er jo også det, at den er med til at skubbe nogle partikler væk, som der danner skyer på baggrund af. Så ja, altså den har en anden effekt end bare at komme blot at komme med energi. Ja, altså det, jeg ved ikke, om vi fik sagt det, men det er jo sådan, at solens aktivitet, der har vi solvinden, og solvinden, den bærer solens magnetfelt ud i et enormt område, som vi kalder for heliosfæren. Mm. Og det virker som sådan et skjold imod den kosmiske stråling. Så den kosmiske stråling, der er uden for vores solsystem, der er antallet af partikler, de her energirige partikler, det er meget højere end det, vi har inde ved jorden. Mm, mm, mm. Det falder måske med mere end 50-70-80% afhængig af energi. Så vi er faktisk beskyttet på baggrund af solen. Så solen er med til at beskytte os. Det næste lag, der beskytter os, det er jordens magnetfelt. Mm. Det afbøjer også partikler, så de har svært ved at komme ind. Og så har vi atmosfæren. Det virker jo som 10 meter vand eller deromkring. Så vi har de her beskyttende lag, som hjælper os. Men når solens aktivitet så stiger, så bliver solvinden lidt kraftigere. Det vil sige, at solens magnetfelt bliver bedre til at skærme imod. Det vil sige, at med solens aktivitet, der går op og ned over de her 11 år, så kan man sige, at solen bliver... den regulerer, hvor meget den tillader, at den kosmiske stråling at komme ind. Mm. Så når der kommer mindre kosmisk stråling ind, så får vi altså færre skyer. Så får vi færre skyer. Og så får vi mere stråling fra solen, fordi der er færre skyer. Ja, og så bliver her varmere. Det vil så sige, at der er en jo højere solpletter, det viser aktivitet, så jo flere af dem, jamen, så bliver her altså en varmeperiode, og det har vi lige nu. Og det korrelerer med de ting, som I har været ved at kigge på historisk. Der er noget med nogle, selvfølgelig er der iskerneboringer, som vi taler meget om i det land her, men der er vel også noget med overringen på træer, som man kan se noget kulstof 14 i og sådan noget. Ja, altså vi snakkede jo om, at vi kun havde målt kosmisk stråling tilbage til 50'erne, men hvis vi, altså det, der sker i atmosfæren, når kosmisk stråling kommer ind, det danner jo også nye isotoper, som vi kalder kosmogene isotoper. Og en af de ting, der bliver dannet, det er for eksempel kulstof 14. Ja. Så en lidt tungere form for kulstof. Mm-hmm. Og den går så ind i de biologiske systemer, altså det bliver optaget for eksempel i blade på træ. Mm-hmm. Og så det her kulstof 14, det går så ind og ender i en årring. Og så kan man så skære træer over, og så kan man se, hvor meget kulstof 14 der er i forhold til kulstof 12. Det er jo også en kendt metode, som man må anerkende, at kulstof 14 er noget, vi har kendt til i mange år. Ja. Også netop for at vide, hvor gammelt noget er. Præcis. Så det er heller ikke den ny viden, at man kan det, men kulstof 14, den fortæller os simpelthen, at der har været
en aktivitet, og hvad det er sådan en højere aktivitet eller en lavere aktivitet? Ja, altså den ud fra det, man kan sige, det er kalibreringskurven for at bruge kulstof 14, den wobler lidt op og ned, og det gør den, fordi at solens aktivitet har ændret sig, så vi kan simpelthen følge solens aktivitet tilbage tusinder af år, altså hele, halveringstiden for kulstof 14 omkring 5.000 år, og vi kan gå tilbage cirka 30.000 år. Det er selvfølgelig bedst inden for de sidste 10.000 år. Mm. Og der kan vi se, at solens aktivitet har vitterlig gået op og ned over den periode. Men hvad er det, man ser på det her kulstof? Hvordan fungerer den proces, at man så kan se det? Hvad er formelen for det? Hvordan fungerer det i forhold til solen? Jo, men det er sådan, at hvis solen er aktiv, så kommer ikke så meget kosmisk stråling ind, så bliver der ikke så lavet så meget kulstof 14, så måler man ikke så meget kulstof 14. Altså det ville jo være meget, meget let, hvis man skulle for eksempel datere ting, hvis solens aktivitet var fuldstændig konstant. Mm. Så skulle man bare måle præcis, hvor meget kulstof 14 der var i en prøve, fordi det henfalder. Og ved at se, hvor meget der er i en prøve, jamen, så har man året helt korrekt. Men solens aktivitet er gået op og ned, og dermed også produktionen af kulstof 14, så det skal man tage højde for. Når vi så vil flere år tilbage, så skal man måske i gang med iskerneboringer, og jeg kunne forstå, at man også skulle i gang med jernmalm for at se nogle af de her kulstofaflejringer eller kulstofforskelligheder. Er det korrekt forstået? Altså, jeg ved ikke noget om jernmalm. Nej. Det var Sevilla, der havde det med i sin beskrivelse. Ja, det er ikke jern meteoritter. Meteoritter? Ja. Nå, det er fra meteoritter. Okay. Ja, den idé er også interessant. Altså det med, at der er jo asteroider, der bevæger sig rundt i vores solsystem, og så støder de sammen. Så får man sådan ligesom nogle nye overflader, når de har stødt sammen. Ja. Og de bliver så udsat for kosmisk stråling. Og så kan de falde ned på jorden. Det er lidt kompliceret, fordi hvis der så er meget kosmisk stråling, så ud fra den produktion, der er af kosmogene isotoper i de her sten, der kan man sige noget om, hvor længe den har været ude i rummet, efter den er faldet ned. Okay. Så man kan simpelthen sige noget om, at den har været derude i så mange millioner og milliarder år, eller hvor meget det er. Okay. Der er det sådan, at hvis der er høj kosmisk stråling, så skulle tiden gå lidt hurtigere, så ser vi som om de ældes. Og det vil så gøre, at når man laver sådan et histogram med alle de her meteoritter, der er faldet ned, så vil de ligesom klumpe sammen i nogle tidspunkter og nogle andre. Og det svarer jo så til, at man har haft en forhøjet kosmisk stråling. Og det er det, Niels, vi har brugt til at sige, at vi kommer igennem, altså det er nu, vi er ude i galaksen, og hvordan solsystemet bevæger sig rundt, at vi kommer ind og ud af områder med meget, meget høj kosmisk stråling, og det har at gøre med, at der er nogle spiralarme i vores mælkevej. Så det er derfor, han bruger de der jernmeteoritter. Det er så et forsøg på... Men det er som, det, også for lige at få det her... Altså, det historiske, det her med, at det går, man kan godt måle rigtig mange, mange år væk, ud over de 30.000, som du nævner, hvis man begynder at bruge nogle andre metoder og sådan noget. Ja, og det har jeg også selv været involveret i, hvor vi brugte... Men det får at bringe os tilbage til den her sammenhæng, der er mellem varmeperioder og så solens aktivitet. Og der har man en korrelation igennem tiden, også meget langt tilbage. Hvad taler vi om nu? Taler vi om solens aktivitet, eller taler vi om, hvor vi bevæger os i vores solsystem? Nej, jeg kom tilbage til, hvordan solens aktivitet den er. Over de sidste 10.000 år. Ja, som fluktuerer, og det gør, at man kan sammenligne det med nogle varme perioder i forhold til solens aktivitet. Ja, altså der er en smuk korrelation. Ja. Så man kan sige, at vi har korrelationer fra... fra få dage til år til 100 år, ikke? Vi har en lille istid og middelalder varme og så videre, ikke? Og så ud på de der 10.000 år. Og så forlader vi solens aktivitetsniveau sådan nogenlunde i hvert fald, så vidt vi forstår, men når vi så går ud på millioner år, så begynder vi at se ændringerne i den kosmiske stråling, som har at gøre med de kilder, vi er i nærheden af,
Og så kan vi så gå ud på millioner af år, så kan vi se, at vi er formodentlig gået igennem spiralarme. Det kan vi se også i klimaet. Og for at det ikke skal være løgn, så kan vi altså jeg har også været involveret i at rekonstruere den kosmiske stråling over hele jordens historie, hvor man kan se, at for 2,4 milliarder år siden, så var der så en kæmpe aktivitet, som gjorde, at vi havde masser af kosmisk stråling, som kom ind. For 2,4 milliarder år siden, der var der de her snebolde jord. Mm-hmm. Og så falder aktiviteten, så har vi det, vi kalder for den kedelige milliard år, hvor der stort set ikke sker noget. Og der er den kosmiske stråling faktisk utrolig lav. Alright. Så den sidste milliard år, der stiger den her aktivitet, og det er der, hvor vi har, altså for 700 millioner år siden og 635, hvad meget det er, der har vi igen de her snebolde jord, mm-hmm. og vi har de her perioder, hvor vi går ind og ud af nogle meget kraftige istider, og vi ser korrelationerne hele vejen, altså, og det er derfor, jeg siger, at vi går faktisk, og det er jo faktisk utroligt, ikke, at vi kan faktisk se en sammenhæng. Vi kan jo ikke vide, om den er, altså, det er en tilsyneladende sammenhæng, lad os kalde det, fra milliarder af år og til nogle få dage. Mm, mm. Og meget tyder på, at det er den samme mekanisme hele vejen igennem, der måske er skyld i det her. Og det, som jeg slet ikke har snakket om her, nu snakker vi kun om klimaet, mm. det er, at hvis vi sammenholder det med livet på jorden, ja. Så ser vi også nogle fuldstændig enestående sammenhænge. Okay, hvad så? Er det? Hvad går det ud på? Jamen, det går ud på, at hvis jeg for eksempel, altså, jeg har gjort det at prøve at rekonstruere den kosmiske stråling tilbage 500 millioner år. Der har jeg så brugt, hvor mange stjerner, der er blevet dannet, og så regnet baglæns, hvornår de er blevet dannet, og hvad sandsynligheden er så for, at der vil være supernovaer. Fordi jo flere stjerner, der bliver dannet på et givet tidspunkt, jo større chance for, at der nogle af dem bliver til supernovaer og eksploderer. Så hvis vi er i et område, hvor det sker, og der kan jeg så følge den stjernedannelse, der har været omkring vores solsystem, mm-hmm. Så kan jeg lave en kurve for, hvordan den kosmiske stråling har varieret. Okay. Så gjorde jeg det, jeg tog det, der hedder... en af de ting, jeg gjorde, det var, at jeg tog de data, som har at gøre med kulstof 13. Det er en stabil isotop af kulstof. Vi har det meste, 99% af kulstof er kulstof 12, sådan almindelig en form for kulstof. Men så er der lidt, der er lidt tungere. Det er stabilt, det vil sige, det henfalder ikke. Præcis. Nej, og det har så den egenskab, at, eller man kan sige, at livet har den egenskab, at det vil hellere optage kulstof 12 end kulstof 13. Det er sværere ved at optage kulstof 13. Mm-hmm. Det betyder så, at hvis vi i havet har en større biomasse, og det vil sige mere liv, så har det så optaget en hel masse af de her kulstof 12, men så har det efterladt en hel masse kulstof 13, det vil sige, at koncentrationen af kulstof 13 stiger i resten af havet. Og når der så er sedimenter, der falder ned, så kan vi simpelthen måle kulstof 13 i forhold til kulstof 12, og så se, hvordan det her sådan, ændrer sig. Og det siger noget om, dels hvor meget biomasse, der er blevet begravet, men også hvordan biomassen egentlig har haft det. Mm. Det har geologer kigget på og studeret og trukket data over de mange, mange, mange år, ikke? Og fra alle mulige steder på jorden. Og ud fra det har jeg så prøvet at lave en sammenhængende kurve. Og det mest utrolige, det er, at den følger stort set så utrolig smukt den kosmiske stråling hele vejen. Mm. Og det er næsten for godt til at være en tilfældighed. Så kan man selvfølgelig spørge, hvorfor? Så hvad kan man konkludere ud af det? Jamen, der kan man konkludere, at jorden jo ikke er et helt lukket system. Ja. Det vil sige, at vi ikke bare er en oase, som er sådan helt uafhængig af, hvad der foregår. Ja. Det ser ud som om, at den evolution, der har været på jorden, og den evolution, der har været vores mælkevej, er de tæt forbundne. Så det ændrer jo meget, at det er sådan en grundlæggende syn på, hvad det er, der styrer tingene. Ja. Er det noget, som der også er evidensbaseret? Altså, er det noget, der kom ud som papirer og som forskning? Ja, det var en meget stor artikel, jeg lavede i 2012 faktisk. Den er der tiltrukket sådan en del opmærksomhed. Gjorde også en anden ting. Det er, at der var blevet lavet i 2008 en opgørelse over, hvor mange arter der er
man kan sige, det er biodiversiteten som funktion af tiden. Mm-hmm. Og den har ændret sig. Det er jo noget, som kan man sige, det der, altså i biologien, man gerne vil prøve at forstå, hvorfor ja. At det, der er flere arter, og hvad er det, der gør det? Er det sådan noget indre dynamisk, eller hvad er det, der sker? Og det, jeg så fandt ud af, det var, at altså, man har foreslået forskellige ting, og en af de ting, som man har foreslået, det var, at det havniveauet er måske vigtigt for hvad skal sige, livet i havet. Mm-hmm. Fordi okay. Hvis havet er højere, mm-hmm. så får man skal sige, en meget længere kystlinje, fordi man har kontinenterne, der bliver oversvømmet. Og derinde, der kan du, hvad hedder det, der kan man ligesom få geografisk isolerede arter, og dermed så kan de så udvikle sig separat fra nogle andre. Det vil sige, det der før var en art, nu er der så mange flere steder, hvor de ligesom kan udvikle sig. Okay. Så havniveauet ser ud til at være vigtigt. Så jeg kunne tage den der optegnelse af, hvordan arterne har varieret, og så kan jeg prøve at korrigere for det med havniveauet. Så viser det sig, at det der tilbage, det korrelerer fuldstændigt med den kosmiske stråling over den samme periode på 500 millioner år. Åh, vildt. Men vi ryger nok lidt tilbage til noget klima alligevel. Det er jo også klima. Ja, så 100%. Selvfølgelig er det bare over utrolig mange år, som man skal se det, men noget af det, som der foregår lige nu, ja. Der har vi noget, som jeg også skrev til dig, med hensyn til de her polar vortexes og sådan nogle ting. Der er nogle forskellige energisystemer på kloden, som er lidt ude af trit med det, vi ellers ser. Det er meget ustabilt, det vil sige, der er meget, meget varmt nogle steder på kloden. Andre steder, der bliver det ekstremt koldt. På samme tid. Altså, der er varmt i Australien, og der er så faktisk også nogle steder i Australien lige nu, som er ekstremt, meget koldere, end det normalt burde være. Altså, halvt så varmt. Det er stadigvæk sommer. Men vi har sådan nogle steder omkring Nordamerika, hvor det er sådan, at det så bliver endnu koldere, end det de har set i mange, mange år. Ja. Så der ryger vi ind i noget omkring det her med, at vi er på vej ind i måske et modern minimum, eller eddy minimum, som man har valgt at kalde det her næste minimum, som man regner med kommer. Er det fordi, der sker simpelthen nogle ting i solens aktivitet nu her, at vi ser det her polar vortex, det også bliver forstyrret og ser anderledes ud? Jeg ved det simpelthen ikke. Altså i 70'erne var der også nogle udbrud af polar vortex, hvor man mente, at det var fordi, man var på vej til en istid. Ikke? Jo. Så det er svært at sige, om det hænger sådan sammen. Altså vi skal jo ikke glemme, at... Der var det også, der havde dem. Der var ikke amerikanerne, der havde dem. Det var godt her. Ja, det kan godt være. Men det, jeg tænker på, det er, at... Altså man skal selvfølgelig ikke glemme, at vi er i en lidt anden situation, fordi vi også har CO2. Mm. Så CO2 bliver udledt i atmosfæren, det er en drivhusgas, og den har en opvarmende effekt. Mm. Mm. Det som skiller vandene i virkeligheden, det er, hvor stor den der opvarmende effekt er. Det er klart, ja. Og der er det så, altså det er noget, det jeg normalt også siger en gang imellem i hvert fald, det er, at det meste af den opvarmning, som vi går og frygter, det er jo ikke fra CO2 selv. Det er jo fordi, man forestiller sig, at der er færre skyer i et fremtidigt klima, og der er mere vanddamp, og på den måde en kraftig drivhusgas, som vanddamp jo er. Og det er det, der giver det meste af den opvarmning, vi forestiller os. Mm. Men hvis de der feedback-mekanismer ikke eksisterer, eller ikke virker på den måde, så er det nok et langt mindre problem. Men er man enig i intergovernmental... panel on climate change, er man enig i, at 95% af den her drivhusgas, den kommer fra vand? Den kommer fra skyer? Jeg ved ikke, om det er 95, så altså, det har jeg hørt nogle gange nogle forskellige udsagn. Altså i visse perioder, så er det, altså vanddamp er den vigtigste drivhusgas, det omhersker der ingen tvivl om. Det er der jo ingen, der er i tvivl om. Og så er CO2 også vigtigt, og man kan se på strålingsspektret for det. Altså, når man tager et atmosfærespektrum, så kan man jo se meget tydeligt, at der hvor CO2 laver et godt dyk, fordi det simpelthen absorberer strålingen i det båndområde, ikke? Eller energiområde. Så CO2 er en drivhusgas, og det har også en effekt. Og altså, vi har prøvet at tage det med ind i nogle af de der scenarier, og prøvet at tage på, hvor kraftig solen er osv.
Og det der man kan sige kan ske, det er, at temperaturen over til det 21. århundrede ikke ændrer sig forfærdeligt meget. Mm. Altså, hvis der kommer sådan et mountain minimum. Det betyder ikke, altså jeg tror ikke, at vi går ind i sådan en meget kold periode, hvor det hele altså minder om den lille istid. Mm. Så det tror jeg ikke umiddelbart, at der er noget, der tyder på i hvert fald. Mm. Men det er utrolig svært at sige, ikke? Fordi vi ved det jo ikke. Det skal jo undersøges bedre. Ja. Det vil jeg jo i hvert fald gerne gøre. Så det er altså for mig er det lidt åbent. Ja, det er det vel også for mange, men når det er sådan, vi taler om det her med klimaforskningen, og hvad der påvirker det ene og påvirker det andet, så er der nogen, der mener, at det, du har forsket i, og det, du er kommet frem med her, det behøver vi ikke at spekulere i. Det virker lidt naivt på mig, når det er sådan, at der er evidens for det, du har, de tal, I har fundet frem til, og de ting, I har fundet frem til. Ja, altså, det er rigtigt. Man kan sige, at jeg har en lang historie med, hvor jeg er blevet angrebet på mange forskellige måder. Og i begyndelsen, der sagde folk til mig, at det var fuldstændig skørt, ikke? Altså, at det var vanvittigt, og det... og det har så ændret sig faktisk, ikke? Fordi efterhånden, som vi har fået mere og mere evidens for det, så er man begyndt at sige, at der er nok noget om det, men det har ikke nogen betydning. Så det er der, det står og vipper. Hvis de ting, som vi har snakket om her, og hvis det ser tilbage i tiden med de enorme forandringer, der har været i klimaet osv., så har det jo virkelig haft en enorm betydning. Ja. De ændringer, der har været i den kosmiske stråling over de sidste 20-30 år, er jo små i forhold til det, vi har talt om her med de lange tidsskalaer. Mm. Så det er jo ikke noget voldsomt effekt, jeg vil forvente fra den her mekanisme. Men altså, hvis der sker en voldsom ændring i ionisationen, så vil jeg forvente, at der skete noget med klimaet, så vil det ændre sig. Ja. Med de ord, så vil jeg takke af og sige tak for interviewet. Selv tak. Det var fantastisk at få lov til at komme ud og høre de her ting, og vi kan slet ikke nå at gå i dybden med alt det her omkring med liv på jorden, og hvordan og hvordan sådan noget det ser ud. Det kan vi holde til en anden dag, men det giver jo også stof til eftertanke, hvordan vores liv på jorden bliver påvirket af kosmisk stråling og solens stråler, og hvordan det hele det hænger sammen. Så jeg synes, at der er meget at tænke over her, og det får mig også til at gå dybere med forskellige spørgsmål i hvert fald. Ja. Det kan være, at vi skal lave et interview senere på året, eller til næste år, eller et eller andet, hvor du kommer frem med nogle ting. Det kan være, der kommer nogle nye ting frem. Ja, lige præcis. Det kunne godt ske. Det kunne ikke udelukkes. Super. Tak for det. Det er selv tak.